den her øvelse, der skal du bruge GeoGebra til at prøve at tegne et af de flag, du kan se hernede. Og flagene kan jo være lidt svære at se, så derfor hvis du trykker på dem, så kommer du frem til en side, hvor flagene, du kan se, der er sådan en forstørrelse, så man trykker på det, så bliver flagene rigtig store. Og der kan man jo bare lede rundt. Og som man kan se, så er der nogle af flagene, der er svære at lave end andre. Jeg tror for eksempel, det her det er lidt lettere at lave, end for eksempel det her, hvor der er en masse stjerner og sådan noget. Så man kan jo prøve at se, at man kan udfordre sig selv. Hvis man synes noget bliver for let, så kan man gøre det en smule sværere på den måde der. Men jeg vil gerne tegne det danske flag. Og nu skal jeg lige se, om jeg overhovedet kan finde det. Det må være herover. Der var det danske flag lige der. Dannebrog hedder det. Så det her, det vil jeg prøve at tegne, og det vil jeg vise, hvordan man gør. Man skal bruge det rigtige, altså selve programmet. Man kan ikke lave det inde på hjemmesiden. Man skal simpelthen ind i programmet og åbne det. Og når man åbner programmet, så ser det nogenlunde sådan her ud. Og det er sådan, at der er sådan nogle akser her. Og dem skal jeg ikke rigtig bruge til noget lige til det her. Så dem kan jeg fjerne. Og heroppe ved siden af, der er der sådan en lille trekant, jeg kan trykke på. Lige der. Og så kan jeg få de der til at forsvinde. Så jeg får dem lige til at forsvinde. Og jeg kunne egentlig også godt tænke mig, at der var sådan et gitter på bagved. Fordi så er det lidt nemmere at styre, hvordan man vil tegne flaget. Altså så kan man sigte efter gitteret. Jeg starter lige med at vælge sådan en figur her. Nu viser jeg bare lige, hvordan jeg tegner flaget. Og så laver jeg det ene hjørne. Godt. Jeg synes, det er lidt irriterende, at der kommer de der navne på. Så dem vil jeg egentlig gerne have, ikke kommer på. Så jeg sletter lige min figur igen. Jeg trykker på pilen, og så holder jeg venstre knap nede og trækker rundt om det, jeg har tegnet. Og så trykker jeg delete. Jeg skal op i noget her i indstillingerne, og så er der en, der hedder markat. Og det er dem, der kommer på de der bogstaver. Og jeg vil ikke have, at det kommer på nogen, så jeg skal vælge den, der hedder ingen nye objekter. Så den tager jeg lige. Så trykker jeg her igen. Og I kan se, at der bliver blåt rundt om. Så ved jeg, at det er det værktøj, jeg har valgt. Og så tegner jeg en ny. Og nu kan I se, nu kommer der ikke nogen navn på. Det er jeg glad for. Der er også en anden ting, man kan se. Jeg kommer lige til pil nu her, fordi hvis jeg trykker her, så kan I se, så kommer der sådan noget her nede. Og det er faktisk sådan, at jeg kan ændre farven på det, jeg har valgt inde på min tegneblok. Det kan jeg simpelthen ændre. Og det danske flag ser nogenlunde sådan der ud i farven. Nu laver jeg lige det andet hjørne. Og igen kan jeg trykke her. Og jeg kan vælge farve. Det skal være rødt. Så kan jeg hive det helt. Altså det her, det var meget, der skal være fyldt i af farve. Jeg kan fjerne farven helt ind i, og jeg kan gøre den helt ugennemsigtig. Så tegner jeg videre. Jeg tror cirka, det skal se sådan her ud. Og hvis I lægger mærke til det, så nu begynder de nye firkanter, jeg laver, der siger programmet, det kan se, at det skal være på samme måde som de gamle. Så der behøver jeg faktisk ikke at ændre noget. Nu kunne jeg jo godt være færdig, men faktisk så vil jeg jo godt lige have sådan en hvid firkant herinde, eller sådan en hvid figur herinde. Så den laver jeg lige, sådan så jeg får dækket de der streger derinde. Jeg skal lige have ændret farven, for ellers så kan jeg ikke se min firkant. Den skal være hvid. Ja, ikke den gamle, det var forkert. Nå, nu lavede jeg noget galt, så trykker jeg på den her knap heroppe, så fortryder jeg noget. Godt. Jeg vælger det her figurværktøj igen, og så vælger jeg den hvide. Og så går jeg ellers bare i gang her. I se, der kommer en figur, som man ikke rigtig kan se. Men jeg er ved at lave den, og jeg trykker bare på alle de her punkter her, som I kan se. Så har jeg nu lavet den her figur herinde, som dækker de streger. Det var lige en kort introduktion til, hvordan man kan lave et flag.
Det kan være, at man gerne vil have en kant rundt om, en sort kant for eksempel, så den laver jeg lige her. Så jeg skal ind og vælge, at jeg gerne vil have et sort firkant. Så gør jeg lige sådan her. Og lige nu så sker der nok noget, som er lidt dumt. Kan I se det? Nu bliver mit flag helt sort. Men hvis jeg går herind, skal jeg lige vælge mit flag igen. Mit sorte flag. Nu får det svært at vælge. Så kan I se, ikke få fat i det. Jeg får fat i alle de forkerte. Nu får jeg fat i det røde flag. Sådan noget. Men herover der er mit flag også. Det sorte jeg har lavet. Det kan jeg trykke på der. Og så kan jeg fjerne alt det der inde i midten af det. Og så er det klar igen. Jeg kan også, hvis jeg synes de der punkter er irriterende, så kan jeg slukke for dem herude. Ved at trykke på dem hver især. Men det tager jo lidt lang tid, så jeg kan faktisk også, hvis jeg trykker her, så kan jeg vælge alle punkterne på en gang. Og så kan jeg højreklikke, og så kan jeg sige den der hedder vis objekt. Så forsvinder de alle sammen. Og nu synes jeg faktisk, at mit flag er blevet ret pænt. Så det er jeg godt tilfreds med nu. Nu skal du prøve at vælge et flag fra siden, og prøve at tegne det i GeoGebra. Du må gerne prøve at tegne det samme, som jeg har gjort, og efter det, jeg har gjort. Det kan også være, at du tegner et svensk, for eksempel, med gul og blå i stedet for. Det må du helt selv om. Men start med at vælge et, der ikke er alt for svært. Du kan altid vælge et, der er sværere senere. God fornøjelse.